Dette oplæg handler om det reaktive læringssyn. Et læringssyn, der er den ældste måde at opfatte læring på. Vi kalder også det reaktive læringssyn for aktualiseringstænkning. Altså læringsresultatet opfattes som direkte afledt af læringsårsagen. Som et eksempel på dette kunne jo være, at I jeres undervisning har behov for, at eleverne kan bruge Word i en skriveopgave. Og hvis de så ikke kan bruge dette program, så må I hurtigst muligt lære dem det. Læringssynet opfattes som en adfærdsændring hos den lærende. Det vil sige, det der skal læres, gives den lærende. Adfærdsændringen kan så enten belønnes eller straffes, alt efter om den lærende har gjort det rigtigt eller forkert. Belønningen bedømmes ud fra, om den lærende siger det rigtige, som lærerne har sagt, gør som læreren har vist, eller opfører sig som læreren har sagt, man skal opføre sig. Det vil sige, at vi ser mennesket som en ting, som vi kan manipulere med. Altså at vi kan indlære dem den rigtige adfærd. Det er altså ikke kun læreren som person, der kan adfærdsændringen, men også hele vores kultur er medvirkende i, at vi adfærdsændrer. Vores natur er medvirkende, eller hele samfundet. Overordnet siger vi, at dette læringssyn er meget traditionsbundet og hierarkisk opbygget. Vi taler om læring, som sker oppefra og ned, og som nok set i lyset af læringssynets alder, har haft stor indvirkning af kirken. Hvis vi kigger tilbage på gamle dage, så havde kirken enorm magt og bestemte, hvordan mennesket skulle opføre sig og agere i samfundet. Og kulturen og naturen var meget stærkt bestemmende, og det er stadig gældende for dette læringssyn.